Slow-mo. Jeg står her bare. Hvad? Man kan godt se godt. Ja, man kan sgu se det. Ej. Jeg tænkte, you are... et stort dyr. Det tænkte jeg lige, Jon. Vi har vist grabt knapper. Har vi ikke allerede trappet dem alle sammen? De er der ikke mere, er de? Den er 2 minutter og 2 sekunder lang nu. Er du klar? Ja. Filmer den der? Ja, jeg filmer. Ja. Gang. Mm. Okay, bare lige stop. Her står Victor og bliver zoomet ind på. Hej hej. Victor Rot! Ej. Nej! Jeg har set Tim. Nej, jeg kan sgu ikke se. Jeg har sgu ikke set Tim.